Hej alle sammen, og velkommen til Snyd.dk's anmeldelser. Jeg er The Master, og her i dag vil jeg gerne anmelde en spil til Nintendo Wii, som hedder Super Smash Bros. Brawl. Så lad os bare komme i gang. Jeps, så er vi i gang. Den her historie, det handler om, at Mario og Kirby, de kæmper mod hinanden, bare sådan helt almindelig kamp. Og så, så kommer der også en ondskab til stadionet, hvor de laver noget uhyggeligt med, at der kommer nogle robotter, og så skal man ligesom løse sin gåde med, at hvorfor der sker sådan noget her. Og i mellemtiden, så møder man så flere og flere karakterer hen ad vejen. Så sådan er sådan historien. Men lad os så komme i gang. Og ja, lige inden jeg starter, så skal I lige vide, at de her taster, det er højre og venstre tasten. Så skal man styrer man med dem her. Og så slår man og sparker og laver specielt med de her to, et og to tasten. Og A-tasten, det gør så, at man kan fornærme sine fjender, hvis man vil det. Det er ikke sådan en speciel effekt, men sådan er det, det fungerer. Okay, lad os så komme i gang. Okay, den her spil, den består af nogle flere dele. En solo, hvor man spiller alene, eller sammen med en anden, eller spiller mod hinanden. Groups, og så Wi-Fi, hvor man spiller over nettet. En vault, pengeskab, kalder jeg den, hvor man kan samle sine trofæer og stickers, klistermærker, hvor man så kan opbygge sin egen karakter på den måde. Options, det er indstillinger, og data, det er der, hvor alle filmene og de andre ting kommer fra Adventure Mode. Adventure Mode, det handler så om, følge historien. I Classic Mode, der skal man kæmpe alene, bare kæmpe mod nogen, for så simpelt er det. Og All Star, det er så, hvor at, du skal kæmpe mod, hvor du skal kæmpe mod fjender, mens du har en meget let liv. Så. Og Events, det er, hvor man skal lave nogle specielle missioner, som man kan vinde i. Og Stadium, det er så Stadium, hvor man kan lave nogle forskellige sjove ting. Og i træning, der er selvfølgelig træning. Men lad mig lige starte med, Adventure fungerer derinde. Prøv at tage det easy. Og som I kan se, så så går historien herfra med, at det er sådan en turnering med Mario og Kirby. De skal så kæmpe mod hinanden. Og så kommer en ondskab til stedet. Og så fortsætter historien derfra. Som jeg har fortalt før. Okay, her gælder det bare vores slå Kirby ud af banen, så det er meget enkelt. Det er så på A-knappen, jeg lige gjorde det der. Så lad os lige få overstået det hurtigt, så vi kommer videre. Så der var en item her. Sådan er det. Sådan er det, det fungerer. Og så kan man se, at Pit, han ser det op fra sin himmel sted. Og så kan I se her, at det er ondskab, der kommer nu. Jeg vil helst lige sige hans navn eller noget, men det er det, der er.
og så bliver der udskilt nogle robotter og tingester. Og det gælder som at for os at slå dem. Og så derfor fortsætter historien med, at vi skal finde ud af, hvorfor det gør sådan noget, og hvad de gør. Jeg kan lige hurtigt vise jer, hvordan det fungerer, det her. Så vil jeg gerne lige vise, hvordan det her det fungerer. Nu tager vi lige. Okay, nu kan I se, hvordan det fungerer, det her. Man trykker på to-tasten, bare for at slå helt almindeligt. Så står man helt almindeligt. Og så kan man trykke op, ned, til siden, bare for at kunne lave sådan nogle specielle slag. Altså hvis man trykker to, og så en tast, en anden her retningstast, den vil man så selv bestemme. Så kan man nu lave sådan nogle hard moves. Og hvis man holder i bund, så sker det her. Okay, nu skal I lægge mærke til det hernede. Det er damage points, eller damage percent. Det er hvor at, eller skadningsprocent, kalder jeg den. Det er hvor at, jo mere du skadet, jo højere procent har du. Og jo højere procent du har, som du ser, jo længere flyver du. Det kan jeg ikke gøre nu, hvis jeg har, for eksempel, hvis Mario har 0. Og se, så flyver den ikke så langt væk. Men i mindste får en mere skadespring. Det I så der, det er så altså hit-knappen. Det er en speciale, som alle karakterer har hver for sig. Og hvis man trykker for eksempel ned. Hvis man trykker for eksempel ned, så sker det der. Og hvis man trykker op, så sker det der, og så videre. Og så siden. Og så kan man så lave nogle forskellige kombinationer ud af det. Hvis nu vi ser, at jeg er faldet ud her, så kan man lige gøre det her. Og så lige komme op og nå den. Og det er så sådan det er, at det fungerer. Og spillet er alle sådan nogle forskellige items, ting. Og man kan for eksempel gøre her, så får man en assistenter her. Og så jeg kan få en pokeball også. Og man lige får en Pokémon. Ja, den her, den hedder Smash Ball. Og hvis man får den og trykker på 1-tasten, så kan I se, at enhver karakter laver sin egen specialer ud af modstanderne af banen. Og det er så sådan det her, det fungerer i spillet. Og det gælder så om at smide modstanderne ud af banen, ud af skærmen altså. Så sådan fungerer det.